mellem dine hænder, så bamsen ikke kommer til at fryse, og det begynder at blive koldt udenfor. Og vi varmer det rigtig godt. Jeg har fået fat i et sprækhjerte, og vi ryster det også lidt. Og vi ryster det op ørerne, så det er god til at høre efter. Og vi ryster det ved det andet øre, så det er ekstra god til at høre efter. Og så skal vi lige op over hovedet, så kan det er rigtig klogt, så kan kan hjælpe som i skolen med matematik og dansk. Og så lige nede ved maven også, så bliver god til at spise en masse popcorn sammen med dig. Det vil ikke være lækkert? Ja. Men vi skal lige have banket noget liv ind i det. Du skal lægge hjertet sådan her, og så den anden hånd om bagved. Og så skal du svinge armen hele vejen op over hovedet og klap på det. Så vi banket noget liv ind i det. Og det skal vi gøre 2 gange mere, okay? Er du klar? Og klap. Og en sidste gang. Og klap. Ja, du er sej til det. Prøv at lægge hjertet her på næsen. Er det varmt? Så skal vi jo have fundet ud af, at din bamse skal være god til. Ved du, hvad du skal være god til? Skal hun være god til at svømme? Kan du lige vise mig, hvordan man svømmer? Kan du det? Er det sådan noget her? Ved du hvad? Kan du ikke svømme hele vejen ud til stikken og tilbage igen? Kan du gøre det? Gå hurtigt, du kan. Og svømme. Ja, det er godt. Og tilbage igen. Og svømme. Hvor hurtigt kan du svømme? Kan du svømme hurtigere? Og hurtigt. Ja, du er sej til det. Sådan. High five. En ordentlig high five. Sådan der. Nu må du lægge dit hjerte her. Og så skal du lukke øjnene, og så skal du bare tænke på en masse søde ting, så bamsen også bliver kærlig. Så kan du trøste, når du er ked af det, og du kan sove derinde. Og når du er færdig med at tænke på alle de søde ting, så må du åbne øjnene igen. Okay? Så fylder vi at spise. Og på den anden side. Så tror jeg vist heller ikke, den kan blive sødere, tror du? Nej. Så må du lægge hjertet hernede i. Sådan der. Og så lægger jeg den her ned i, fordi at hvis bamsen bliver væk, er der nogen, der finder den og kommer her med den, så kan vi lige bygge min ryg, og så se, det er dig, der mangler bamsen. Så ringer vi hjem til dig og siger, at vi har din bamse. Skal I ud og finde tøj til bamsen bagefter? Vil du så ikke lige gøre mig en tjeneste, at den får et par underbukser på, så hun ikke putter i alt vores tøj? Så skal jeg til at vaske alt vores tøj, og det gider jeg bare ikke. Gider du at vaske alt tøjet? Nej. Sådan. Men vi skal jo også lige ned og have vasket hende bagefter, så hun ikke kommer hjem med sure tær. Har du prøvet at vaske en lille bærbarm før så? Nej. Det skal vi da have gjort. Så sætter vi den her rundt om, og den må du først tage af, når du kommer op til kassen. Okay? Og den. Og så er den sådan en fin halsbrud her. Værsgo. Så skal vi jo ned og have vasket. Her. Så trykker på den her pedal her, så kommer der magisk bamsevand. Og så skal den bare skrumme alt, hvad du kan. Er hun fin på dig? Ja, tror jeg også. Og så se, når man faktisk låner sådan en her, fordi at hun er mega sej til at svømme, så hun ikke svømmer væk, så kan du lige holde styr på den her nede i. Og så må du sige til, hvis du får brug for noget hjælp. Ja. Okay. Tak skal du have. Godt.